Hej, mit navn er Michelle. Jeg er 30 år gammel, og jeg er en tatovør fra Danmark. Jeg laver det, der hedder abstrakt realisme, og jeg er forged by myself. Jeg har næsten altid været i det her fag, fordi min far han startede op som tatovør derhjemme. Det var umiddelbart ikke noget, jeg havde lyst til at være en del af, men min far han pressede meget på for, at jeg skulle være med, og han blev ved med at sige, at jo før jeg kunne begynde, jo bedre ville jeg blive. Så omkring, da jeg var 14, havde jeg glemt at købe en gave til ham, og så tænkte jeg, så kunne jeg lige så godt give ham en tatovering i fødselsdagsgave, fordi det virkede som det nemmeste på det tidspunkt. Men da jeg så lavede den, så var det faktisk enormt sjovt, og jeg havde det virkelig, virkelig fedt med det. Og efter det, så begyndte jeg så småt at lave tatoveringer derhjemme, men det var først omkring, da jeg blev 19 år gammel, at jeg besluttede mig for, at nu ville jeg gerne gøre noget mere seriøst ud af det. Så jeg fik et arbejde i en tattoobutik i en by, der lå meget langt fra, hvor jeg boede, men valgte at smide alt, hvad jeg havde i hænderne og flytte derop. Senere hen fik jeg så en datter med min nuværende mand, som hele den her graviditet gjorde, ligesom at jeg ønskede at flytte tilbage til Odense, den by, som jeg arbejder i på nuværende tidspunkt. Fordi det var der, jeg ligesom følte mig tryg hjemme. Det vigtigste øjeblik i mit liv har nok været at få min datter. Hun har vendt op på hele min verden, og det har været godt, og det har været skidt. Men der er ikke nogen tvivl om, at jeg vil ikke bytte det for noget. Men at være tatovør og have en datter, det er ikke altid, at det går op i en højere enhed, og det har været enormt svært for mig at finde balancen imellem, hvornår jeg skulle være tatovør og hvornår jeg skulle være mor. Det er noget, der sker løbende, og jeg tror stadigvæk, jeg er ved at finde ud af det, men jeg føler lige nu, at vi er et rigtig godt sted. Det bedste ved at være tatovør må nok være det faktum, at man kan få lov til at gøre enormt mange folk lykkelige og glade for det arbejde, der kommer til at skulle sidde på dem resten af deres liv. Udover det er det også bare en enormt stor privilegie at have lov til at sætte noget på folk, som et eller andet sted er en del af dig, men det er dem, der får lov til at bære rundt på det. Du giver et lille stykke af dig selv hver gang, og selvom at det er hårdt på samme tid, så er det enormt givende. Det værste ved at være tatovør må nok umiddelbart være stressen omkring det. Det faktum, at der konstant er et pres for at yde hele tiden, for der er så mange sindssyge artister rundt omkring i verden, og de bliver alle sammen bare dygtigere og dygtigere, og de starter tidligere og tidligere, så det kan lægge enormt meget pres på en selv, og man kan blive helt kørt ned af sit eget hoved nærmest. Så jeg vil nok sige, at min største inspiration ligger faktisk i de mørke tanker, man kan have. Både når det er, at man synes, det hele det er for meget, og man ikke er tilstrækkelig på alle punkter, men så sandelig også bare mørket generelt. Altså, du ved, vi er omgivet konstant og hele tiden af vores eget sind, der trækker os ned. Og det synes jeg er enormt fedt at få lov til at kunne få ned på papir og blive inspireret af det på den måde og få det ud på den måde. Hvis jeg skal give et råd til den nye generation, der kommer op, så må det nok være at lad være med at have så travlt. Altså, det stresser jeg mere, end det gavner jeg. I ender med psykisk at gå ned. Det ved jeg gjorde, fordi det hele det gik så hurtigt, og der var så meget pres på, og jeg følte mig så utilstrækkelig hele tiden. Du gør dit bedste, og lad være med at sammenligne dig med alle mulige andre, fordi der er ikke nogen, der gør dig som dig. Helt klart. Tag det roligt og vær dig. Hvordan jeg ser fremtiden for tatovering er et godt spørgsmål. Teknologien kommer jo hele tiden til at være fremskredende, og der kommer sikkert til at være en masse bud på, hvordan og hvorledes at vi kan gøre tatovering endnu mere innovativt og sikkert robotter og alt muligt mærkeligt. Men jeg håber og jeg tror på, at der konstant og hele tiden vil være, at man vil beholde fat i originalerne, man vil beholde fat i den individuelle artist og hele det faktum, at noget er et unikum, og det er lavet i hånden. Måden jeg hørte om Meta var umiddelbart gennem min kollega, der viste mig et post på et tidspunkt, der sagde, nu skal du prøve at se det her, de er simpelthen kommet op med det fedeste bord, der eksisterer inden for tattoo-verdenen. Og jeg var helt solgt og synes, at det var det fedeste i hele verden.
Men det var december måned, og der skulle købes julegaver, så jeg var småt deprimeret over, at jeg ikke lige synes, jeg havde råd til at købe det. Og da vi så kommer til juleaften, så kræftede mig min meget dejlige mand, han ikke havde købt det julegave til mig, og så lå det under juletræet. Hvis jeg skal beskrive bordet Meta med et ord, så må det nok bare være ordet nemt. Dejligt nemt at komme til alting. Om 5 år eller om 10 år, der satser jeg stærkt på at være samme sted, som jeg er nu på London Convention. Det er en fantastisk convention og enormt prestigefuld. Jeg ønsker helt klart at fortsætte med de her store convention, hvor niveauet det er rigtig, rigtig højt. Og jeg ønsker at gæste mere og komme ud og opleve verden noget mere. Forhåbentlig have min familie med, så det vil nok være der.